Og action. Hvor er min anden kop? Og velkommen til morgen på TV. Og god aften, min aftensmad er færdig. Jeg købte 4 kopper af det her. Jeg kan da se, der mangler i hvert fald en kop. Det var meget mærkeligt. Yes, velkommen til Monko TV. Jeg er ved at se TV-avisen. Klokken er 7-8 minutter i 7. Yes, jeg fik optaget masse video i dag. Jeg kom ud hele 2 gange. Så det er jo godt nok. Det er så min dag 12 på min YouTube-channel. Jeg vil ikke købe noget, som jeg faktisk overholder. Så der kommer en video senere i aften her. Så yes, lad os få det her ud her. Jeg har set alle mine videoer for dag. Jeg har set mine kørevlog videoer. Jeg kører igennem Virum, og så gør jeg bor ikke i Virum. Jeg har set min kørevlog lige her for nu, hvor jeg var forbi Marienborg og Frederiksdal Fribad. Yes, jeg har forklaret mange gange, at det kan give mig forskellige problemer, hvis jeg laver flere tusind videoer udenfor, lige hvor jeg bor. Fordi jeg kommer altså også til at filme folk, der bor her, og ved, hvem jeg er, og måske ved, hvor jeg bor, og sådan nogle ting. Yes, jeg må lige gå 2 gange. Jeg har jo ikke hemmelig adresse. Lad os fortælle her. Tænde her. Nej, det giver ikke rigtig nogen mening at få hemmelig folkekisteradresse. Fordi hvis man er så kendt over hele Danmark, folk finder altså hurtigt ud af, hvilken by man bor i og hvor man bor. Og der er alle de der sociale medier, Facebook-grupper. Yes, så muligvis har jeg også tænkt mig at blive politiker og stifte politisk parti, så klar. Jeg vil ikke være politiker og partileder for et eller andet parti, og så gemme mig på en eller anden hemmelig adresse, som alle kender alligevel. Fordi jeg er også YouTuber. Yes, ved du, jeg skulle ikke tage noget at drikke endda, men lad os nu komme i gang. Jeg ved ikke, hvor mange YouTubere. De fleste YouTubere har nok så hemmelige telefonnummer. Det har man. Det bliver man altså nødt til at have, hvis man er YouTuber. Bliver man altså nødt til at have hemmeligt nummer. Eller har man mennesker, der ringer til en døgnet rundt. Og så er de der. Dem, der ringer til en for de der private numre og uladte numre, vil ringe en op døgnet rundt, bare for at signere en. Det kan man ikke. Det tror jeg, alle større YouTubere, de har hemmelige telefonnummer. Så med en hemmelig adresse, det ved jeg ikke, når man først er sådan en rigtig kendt YouTuber. I Danmark, det ved jeg ikke rigtig, det giver nogen mening at hemmelig adresse, fordi børn finder jo hurtigt ud af, hvad for en by man bor i. Danmark er jo ikke sådan særlig stor, så finder folk først ud af, hvilken by man bor, så er der altid nogen, der ser ind i byen, og når han bor der. Hvis man er sådan en rigtig mega kendt YouTuber, så vil man også have andre YouTuber, mindre, der kommer og filmer her. Og livestreamer og sådan nogle ting. Nå, det var godt nok ikke meget varmt, det her fået. Jeg tror simpelthen, jeg har glemt. Nej, det har fået varme. Jeg ved bare, det virker bare som lidt koldt. Det har selvfølgelig også stået 90 grader, har det stået 20 minutter på en kold, også på en kold ovn. Nej, man må så sige, denne her dag i dag, har været en af de bedre. Jeg har kommet ud masser af gange. Ikke masser, jeg har 2 gange, jeg har optaget en masse videoer, så det var flot. Men den der blæst irriterer mig enormt meget.
Det gør jeg jo så på den der YouTube-channel. Jeg kan altså ikke bare rejse ind til København og tage på café. Jeg har jo lyst, det har jeg jo mest lyst til. De smager lidt underligt, de her kartofler her. Den her smager lidt under, jeg må lige putte den til side lidt. De var også lidt grønne i det, nogle af dem. Yes, jeg bliver nødt til at huske, at jeg skal have den pose kartofler op fra min kælder, 2 kilo. Men jeg tænker på at lige i morgen og overmorgen lige spise det der noget bouillonsuppe med gulerødder og løg. Så jeg også får brugt noget af det. Så vil jeg tage en madister op. Om 2 dage simpelthen for at få spist noget mere kartoffel. Og så tror jeg, jeg kommer til at smide resten ud. Det kan jeg ikke holde sig mere en uge mere, det tror jeg ikke. Det har jeg allermest lyst til. Det er at gerne ind til København genopdage byen. Genopdage København. Jeg har, som jeg har forklaret, at jeg ikke rigtig har været i København over 15 år sådan rigtigt. Jeg har været inde 4 gange i selve byen, men det har været om aftenen, hvor jeg har været fuld og været med taxa og sådan nogle ting. Jeg har også forklaret, at jeg har cykeltrænet mange år. Jeg har været 500 gange forbi Svanemølle station. Men det er jo ikke, så er jeg ved en dumme svane, men jeg så cyklet ikke til København. Så men det er jo mange år siden, jeg har jo cykeltrænet ind til Svane, men det kunne jeg jo gøre igen. Yes. Nå, jeg skulle ikke tage noget drik, men det kunne jeg også vente mig nu. Nej, det er ikke, når man er cykeltræner, og man er lige nået ind til København herfra, så er man ved at være varm, så cyklede en halv times tid. Og det er ikke sådan rigtigt til at cykle ind i København, fordi der er så mange lyskryds, og der er mange cyklister, og mange stop, mange biler og sådan ting. Så hvis man bare gerne vil cykle derudaf, så er det ikke særlig godt sted at cykle ind på Østerbrogade og ind mod København. Så er det bedre at køre en tur op ad Strandvejen. Så det er jo en af grundene til, at jeg ikke har cyklet ind. Fordi jeg gider ikke at ligge og holde ved 10 lyskryds. Eller 20 lyskryds, eller 30. Nej, jeg kan godt trille ind til København stille og roligt. Yes, men ved du, jeg er nødt til at fortsætte med det her. Det er så min dag 12. Jeg bliver nødt til at betale de der 3x1500 plus den der shopperkredit. Det er altså noget oven i alt muligt andet. Jeg er helt op på over 7.000 om måneden i afdrag. Men det kan jeg godt. Jeg kan betale, et om når min YouTube-penge kommer, kan jeg betale 1500, og så kan jeg betale resten 1500, når min pension kommer, og så kan jeg betale det sidste afdrag, kan jeg betale fredag den 28. Hvis jeg bare kan gøre det mindst plus, hvis der er flere penge tilbage, og hvis jeg hvis jeg indbetaler 1000 kroner på min shopkredit, så er det fordi jeg fortsætter i juli. Ellers så må jeg stoppe her, og så kan jeg igen betale 1000 kroner til juli, fordi så er det jo mine penge til mad. Yes, men jeg tror faktisk det er en god idé, at jeg bare fortsætter til 1. august. Yes, men jeg tror bare, jeg vil tage mig et glas vand, som jeg er i gang med nu. Jeg er bare ved at være træt nu. Så vil jeg sidde og spise det der stille og roligt, uden jeg sidder og snakker og sådan noget. Jeg har lidt svært ved at sidde og snakke og tygge samtidig og trække vejret og sådan noget. Jeg kan ikke få luft. Yes. Men jeg vil tage mig et glas vand, og så vil jeg sætte mig der igen. Jeg tror, jeg vil slutte dagen af med at lige tage et hurtigt brusbad. Jeg tror ikke, jeg behøver så lige på bære hver dag, men jeg tror lige at bruge 10 minutter på at lige komme i hurtigt bad. Ja, en god aften også. Der kommer en video i aften. Den der min officielle dag 12.
Yes, godt.